Velkommen til den her film, hvor jeg fortæller jer, hvordan man uploader en film til YouTube, og hvordan man derefter lægger den direkte på bloggen. Vi er her på YouTube startside. Bemærk, at jeg stadigvæk er logget ind med samme login, som vi bruger på bloggen. Det er den, der hedder Liliane sosuc@gmail.com, og kodeordet hedder sosucdansk. Når jeg er inde på den her side, så vælger jeg upload-knappen, som er heroppe i højre hjørne. Trykker på den. Så kommer jeg frem til den her side. Det første jeg skal huske at gøre, det er, at jeg vil have min video skjult. Jeg vil kun have, at det er de folk, som har linket, der kan se videoen. Man kan altså ikke søge på den offentligt. Bagefter så trykker jeg på knappen heroppe, og så kan jeg vælge, hvad det er for en film, jeg vil uploade. Jeg kommer ind på mit skrivebord, og jeg har en skærmoptagelse her, som vi forestiller os er min dansk opgave, som jeg lægger ind. Den åbner jeg. Og så begynder YouTube så at lægge den ind her. Imens YouTube gør det, så kan jeg skrive lidt om. Jeg kan sige, hvad er det for noget, hvad hedder den? Den hedder Lilianes opgave, og så kan vi forestille os, at jeg havde lavet en sammenlignende analyse af BT og politikken. Så ved man, hvad det er, det handler om. Og I kan se, at YouTube arbejder stadigvæk. Lige om lidt er den færdig. Så er YouTube færdig. Jeg trykker på udfyr heroppe i højre hjørne. Og her har jeg så det link, som jeg sådan set skal bruge til at lægge den ind på bloggen. Det smarte er bare, at nu jeg er logget ind med samme mail, så er blog-ikonet her også. Og det betyder sådan set, at jeg bare kan gøre sådan her. Og så kommer det ind på bloggen. Her kommer min opgave. Jeg vil gerne give det en titel. Jeg vil gerne kalde det Lilianes opgave, sådan at man kan se, at det er mig, der har lavet denne her. Og så vil jeg gerne, ja, det var vist det. Lilianes opgave, det skal jeg gemme. Jeg udgiver indlægget her. Og nu er det der. Vi kan gå ind og se på bloggen, hvordan ser det så ud. Så ligger min lille film øverst